Hej, jeg hedder Victoria, og velkommen til min kanal. Undskyld for lyset. Jeg kan se, at vi driller rigtig meget. Allerede nu har det drillet sådan 800 gange, og jeg har ikke engang lavet introen endnu. Men ja, yeah. I dag så kommer jeg til at lave en, hvad jeg har fået julegave. Eller julegavehaul, eller hvad det er nu, man kalder det. Og som alle YouTubers bliver nødt til at sige, og jeg synes, det er nederen, at man bliver nødt til at sige det. Men det er selvfølgelig ikke for at prale, at jeg viser de her gaver, og jeg er virkelig glad for, at jeg har fået. Jeg tror kun, jeg har fået noget, rent faktisk stod på min ønskeliste, så det er jeg mega glad for. Men ja, bare lige så der ikke er nogen, der misforstår det, og ikke tror det, fordi jeg skal prøve at prale eller noget. Så tænkte jeg også, at jeg vil tage min adventsgave med, fordi det kunne være ret hyggeligt. Ja, hvis I ikke allerede gør det, så glem selvfølgelig ikke at abonnere på min kanal. Det kan I gøre lige hernede. Og så er I selvfølgelig også med en velkommen til at følge mig på Instagram. Jeg håber, I har haft en mega god juleaften. Og hvis I har læst, så er I mere end velkommen til at skrive, hvad I har fået i gave hernede. Jeg vil mega gerne læse det. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Men ja, så håber jeg ellers bare, at I nyder videoen. Og lad os komme i gang. Så hvis vi starter med adventsgaver. Det bliver lidt i tilfældig rækkefølge, fordi jeg har lige min gave liggende herovre, for jeg kan ikke huske, hvilken rækkefølge jeg fik hvad i. Men jeg fik den her bog, som hedder How to Break Up With Your Thumb. Og jeg er allerede halvvejs i den. Det kommer sådan et stykke i den, hvor man ligesom lære det og gøre det. Jeg vidste ikke, det var sådan en, hvordan man rent faktisk gjorde. Jeg troede bare, det var sådan, hvor man læste om det. Men ja, så det tænker jeg, at jeg vil begynde på i januar, fordi det tager 4 måneder. Fordi det tager 4 uger, og så ligesom sådan et slags nytårsforsæt. Ja, den har jeg fået, og jeg er mega glad, fordi at den har jeg elsket mig. Det næste, jeg fik, det var en bullet journal. Og den her, den er kæmpestor. Sådan, det her, det er den, jeg plejer at bruge. Jeg har brugt her i 2018. Og det her, det er sådan nye, ikke? Så I kan godt se, den er virkelig, virkelig stor. Og først var jeg sådan lidt, under, jeg skal bytte den. Men så tænkte jeg, okay, den her, den er blevet lidt større. Og den har også sådan, det her kopper, det er sådan hårdt. Og så tænkte jeg, så har jeg prøvet at have den der mindre bog, som har det bløde kopper. Og så den her, der er det fuldstændig modsatte. Og så tænkte jeg, det kunne være meget smart for lige, som at finde ud af, hvad det var, man bedst kunne lide. Så jeg har ikke begyndt på den endnu, men jeg er mega spændt på at skulle begynde på at lave den. Så fik jeg også nogle høretelefoner, fordi at dem, jeg havde i forvejen, de var virkelig dårlige, og man skulle sådan skrue på dem, før de sådan passede til min computer. Ellers var der kun lyd på sådan det ene øre. Det var virkelig irriterende, så ja, nu har jeg fået mig et par nye. Så fik jeg også nogle hudplejeprodukter, og jeg fik en ansigtsvask. Faktisk fik jeg en anden, men jeg byttede til den her, fordi at min mor kom til at købe den forkerte. Så fik jeg også en creme, ansigtscreme for neutral, og så fik jeg sådan en tea tree og serum, det er de der, hvor man sådan drypper, ikke også? Og ja, jeg synes bare, det var ret nice. Så fik jeg faktisk en ting til, jeg ved godt, de virker så, som om jeg har fået sådan 5 adventsgaver, men det var fordi, at mine forældre, de fortalte, at de skulle ligesom passe til, hvad det var, min søster også havde fået for. Jeg bare var sådan, okay, ja tak, altså jeg havde ikke oplevet det, men fint nok med mig. Så det sidste jeg fik, det var et iPhone cover, det har jeg faktisk allerede vist i en af mine videoer, men det har jeg fået, og jeg har det bare stadig på, for jeg kan så godt lide det. Og nu til selve julegaverne. Det første jeg fik, det var fra Månesten, og jeg havde ønsket mig en halskæde derfra, og den fik jeg så, og jeg har den faktisk på lige nu. Men det er den her, og den har bare de her små sådan, jeg ved ikke hvad det er, sådan nogle cirkler-agtigt noget på. Men ja, den fik jeg i hvert fald, og jeg er mega glad for, at jeg havde den allerede på sammen med mine andre halskæder. Så nu har jeg 4 på, det er måske lidt meget, men jeg har ikke lyst til at tage noget med. Og det næste, det var så fra min farmor og farfar, og der fik jeg den her. Og til jer, der ikke ved, hvad det er, det er sådan en ekstern harddisk. Men nu bliver jeg i tvivl, om det er den forkerte, jeg har ønsket mig. Nej. Okay, jeg troede lige, at det var... Okay, ja. Det er den, jeg har ønsket mig. Jeg skulle bare lige sige, jeg troede, jeg havde misforstået noget med, hvad det rent faktisk var. Men ja, en ekstern harddisk, som alle YouTubers, jeg har set, bruger. Så derfor tænker jeg, der må være noget om den, og det må være god. Og derfor ønsker jeg mig den, og så er jeg glad for, at jeg har fået den. Jeg fik så nogle ting af min faster og min onkel og min fætter og hans kæreste. Og det første, jeg fik, det var sådan en powerbank. Nu kan I ikke rigtig lige se den, fordi at der er ligesom sådan den der byttebank på. Det er sådan en for det der sandstrøm, men den er måske lidt stor, så jeg tror måske, jeg skal bytte den. Men jeg er i hvert fald glad, fordi jeg har virkelig brug for en powerbank. Jeg tager hele tiden min søster eller min mor. Jeg glæder mig til, at jeg ligesom har en powerbank, så min telefon ikke går død, og jeg så ikke kan komme hjem, fordi mit ungdomskort er derpå. Og ja, I kan nok godt se, hvor det fører hen. Så fik jeg også et stødsikker glas, skærmbeskyttelse, panserglas-agtigt noget af dem. Og så det sidste, jeg fik af dem, det var de her clean mini-parfumer.
Og det var egentlig ikke fordi, at det var noget, jeg havde sådan ønsket mig, men jeg er faktisk rigtig glad for, at jeg har fået dem, fordi jeg mangler lidt nogle parfumer, fordi de gode, jeg har, de sådan ved at løbe ud. Så ja, jeg beholder det alligevel, fordi jeg kunne godt bruge nogle flere parfumer. Og jeg har faktisk ikke duftet til så mange af dem. Jeg tror kun, jeg har duftet til 2 eller 3 af dem før, så ja. Det bliver lækkert, men dem er jeg også meget excited på, at jeg skal bruge. Og så til, hvad jeg fik af min søster, jeg skal lige klistre mærkerne af. Fordi jeg havde sådan sat til at få klistre mærkerne på, sådan, så jeg kunne huske, om det var fra. Men der fik jeg igen den her. Tænker jeg, at jeg måske bytter den til sådan en, det der, micellar water. Jeg ved overhovedet ikke, hvad det er, der hedder, men sådan noget make-up fjerner vandagtigt ud. Og så fik jeg også sådan en Wake Me Up Concealer fra Rimmel London. Og min søster, hun siger, at den her, den er mega god, så nu glæder jeg mig til at sådan prøve den. Og så det sidste, jeg fik af min søster, det var sådan en Brow and Eyelash Brush. Det er mega smart, fordi jeg tager altid min søsters af det, så nu har jeg en selv, hvilket er mega lækker. Og så det aller sidste, som jeg fik, og jeg er mega glad. Det er for mine forældre, og det er faktisk slået sammen med min fødselsdagsgave. Men jeg har fået trummevivel. Wow, det var jeg ikke særlig god til. Hej, jeg filmer. Hej. Hvor er der pisse af handen? Så vil du se Mamma Mia her i går igen? Ja. Hvornår færdig det her? Om sådan 5 timer. Okay. Kan det gå ud? Okay, goodbye. Må det ikke få et stykke slik? Okay, sådan der. Men den ting jeg fik, det var Final Cut Pro. Jeg er så glad, jeg er så glad. Jeg har gerne vil have det i så lang tid. Så lang tid, men jeg har bare ikke haft råd til det, fordi jeg er bare hella broke. Og jeg skal sådan ind og købe det her på min computer lige om lidt. Men jeg vil så godt lige sige, at den her video, den bliver nok ikke redigeret med det, fordi at den skal gerne op i dag, og hvis jeg begynder på Final Cut Pro, så tager det nok lidt mere end et par timer at redigere den video. Det var så alt for mit lille julegavehaul her. Jeg håber rigtig meget, at I har nydt at se den. Jeg synes i hvert fald altid, det er helt vildt spændende at sådan se, hvad andre har fået. Og hvis I ikke allerede har, så må I selvfølgelig gerne skrive ned i kommentaren, hvad I har fået, fordi at, som jeg lige sagde, jeg er nysgerrig, jeg vil gerne vide det. Hvis I kunne lide den video, så må I selvfølgelig gerne give den et like, og I må også mere end gerne abonnere på min kanal. Jeg prøver at ramme 2.100 abonnenter inden nytårsaften. Eller inden 1. januar er det så egentlig, jeg mener, ikke også? Men ja, så hvis I har lyst til at være siddet og abonnere, så vil jeg blive mega glad. Og så må I selvfølgelig også gerne følge mig på Instagram. Og ja, så ønsker jeg ellers bare en glædelig jul og et godt nytår. Og så håber jeg, at vi ses i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!